Mit navn er Holger Brøns Jensen. Jeg er administrerende direktør her i Asseco Danmark. Vi er en IT-virksomhed, som arbejder med salg af konsulentydelser. Vi har også nogle forskellige IT-løsninger, som vi udvikler selv, og som vi sælger. Blandt andet en IT-sikkerhedsløsning, som er ret udbredt på markedet. En af de udfordringer, vi forsøgte at løse med at implementere SuperOffice i Asseco Danmark, det var, at vi havde behov for at komme op på en noget større salgsklinge med et større antal salgsager, end det vi havde haft hidtil. En af de salgsprocesser, vi har fået forbedret ved at implementere SuperOffice, har helt klart været et langt større overblik over, hvilke sager har vi åbne, hvilke sager er kørende, hvilke sager har vi brug for at fokusere på for at få lukket ned. Så på den måde synes jeg faktisk, at vi har fået et langt større overblik. Og så ikke mindst også det at kunne håndtere alle vores kontaktdata, GDPR-data, på en ordentlig GDPR-måde. Det er meget, meget vigtigt for os, og det vil vi gerne implementere, og det har vi også fået plads. En af de ting, som vi har fået tilført med SuperOffice, er helt klart at kunne udtrække data af alle mulige slags til at lave målinger på det vi gør i hverdagen. Og det bruger vi faktisk ret aktivt. Vi har fået ny indsigt i måden, vi arbejder på i hverdagen. Vi har for eksempel fået overblik over, hvor mange kan tilgå vores nyhedsbrev, hvor mange ønsker at få tilsendt vores nyhedsbrev, hvor mange kan vi være i dialog med, og det er også med til at planlægge, hvilke marketingaktiviteter sætter vi i værk, og hvilke skal vi sætte på hold osv. Det har været rigtig nemt for os at implementere SuperOffice i Asseco Danmark. Det tager lidt tid, før at alle processerne selvfølgelig bliver kørt ind hos alle de medarbejdere, som er en del af det. Men vi har haft rigtig god erfaring med implementeret og kan rigtig godt anbefale det også til andre.